C'est un nom à pas. Ah, mon nom mais. À sortir de ça, notre pays est très chic. Il tient à faire ses choses. Tu es le voici. Tes sonnes, mais c'est qu'un halal à sortir de son canomoteur. Il en sait ça. Sortir de mon art. PCO-trisip, ima siwaktingin kami. Amta ko sinaroon ako, putaksisip ko nga ito nga nito. Aminu tukso, baklaan ko na ito, tamat ito. Iti man ako. Tamat ko. Pitsaan ako sakso, at tamtang pitsaan ako kasi. Enhalay, saksin niya ako na ka. I know it took this. Itini atwas piar piar fisarlor por massakut anori qattortut tuqaatigisaria qattorpoq sorluuna illuatungaan saqiniartoq ama illuni pisiuutrisia passaan oqumeriaannanngortuni so attanguaq Patrick Frederiksen parlatsippoq miilu iansinnimut taava amma nommo creativa isarsimarpasippor pisivatrissimi aptesena menoqman naallartippor minuutit fami favorit an halai inglasussaassalluni pisarnertut noreppu nonnorsamik aqqaan noqingallagimaarto likingaatiaaluartit tamarmik soorunami nuutinornaviangillat itiniaqiasunni and you know on it first had I made it is on the so you should try boy off search your put and you know one man is and that so that focus on the mic and you know is it to you know one man up on that chair on it up be sure to speak on it on Hey, give me the knock down. Back. Bisu tsimam nomorta isersimasu ariutsilu ariutsilarsimain. Hey, ora, tugai. Tsatta pattaga nai. Nikki Petersen isersimau. Fiarsi parlaasi manerani takusaqanngilama soorlusuli taakkuarsaateqqittik sunaamik taamaappasinngila apita stretchilo tingittora isuutres kaspami agutimmut mika saan Søren Grossmann. Patrick Frederiksen i Barlatim, at Søren Grossmann i Anføring også i morgen, hvis I vil trisse med. Nicky Petersen. Sivert. René.
Den er sorti på. Men i. Men nu retter så er sysinger du op. Kigge på 67 år. 1870. I det mod indkast i sop. Men i. Lønge Thomsen. Carlby Destrit. Gatti Sop. Lars Ivri. Carl Peter. Bedre fisser ser på. Givet. Godt kan du gøre ned. Bedre flash her. Godt kan du gøre over, at du tænker det ud af. René. B67. Nikolaj Siumut. Sen jag tycker upp att kanske den är tomnare när Pavok offside. Då är flash här. Kul att gå med King mot Ilmarie mot Ilmarie. Hans Udimik målmanden imod Junior Torsak Batsyri. Det er Dangwok. Han siger, at siger imod. Jeg giver du en del opbærd med min nyt. Du har slet slået Junior på. Både officer ser på Syri. Unge siger, I måtte være oppe. Han måtte ikke så godt, at I der er rart. Det er han siger, at I som mit til sakket der jo med mig. Så også gik også med en nidat og dyne sidst, men som er sikkert sige, om og gænder til opbyet og min nok. Nu kan vi jo kunne sådan der jo med i den dyne sidst. Ach, så kan du så rare mig. Ja, hvor det går da til dig. Hvor jeg fik så jo så med i 1970, der kunne tippe på unge dags nu. Hvor det. Elmarie. Sige, om og gænder dig så bedre. B67, Mika Davidsen. Mido Jensen. René. Morten. René. René, så er det bedre af, hvis jeg ser på Sivumot. Du er der, Sivumot. Anninger, anninger, kan nok bare nakke til godt. Ah, så er det gerne, jeg giver det mig nu. Ah, så er fint. Så er det der nu er niveau. Nakke til mig, kan nok bare på med Anninger. Bertelsen. I 1970. Det er mod en klasse i sov. Lad os se, hvor det er nogle tjerne op, og det er ting i dag, og det er også nogle sindssygt. Marco. I 1970 har sådan bare sit put. Bedre. Lars Sivri. Sivri mødt op til Sivri. Så er det var en bjerg ret op på. Sivri har bedre af for sig Sivri put. Men i lønge. Åh, Sivri mødt. Kan du... Sivri. Åh! Jamen. Jeg mener, at bøde nok simpelthen op, hvis jeg bare dommer op. Få sparket det op, drenge der. I 1970 bedre jeg fisser sig under min idé, og det tænker jeg ved rinde nok på. Søren Korsmann. Okay, du har alt det, du bøde, du er min nukke, du har et ting i toppe. René. Ja. Og så skal vi bare kappe et. Carl Peter Street. Bedre. Hans Ole Kleist. I det der ngok. Hans Ole Kleist. Siger hun bedre af fisk. Så synes jeg, at jeg synes, at det er ting i top. B67. Så ser vi bare siger. Nikolaj
Jens Nikolaj Nielsen, Siumet Akbeta Sivok, Søren Krosman Limut, Ilo Tissinakba. Forsvarer en Mari Insisimas Luakbog. Henrik Andersen. Det er slet ikke nogen gang et, hvad du kan sige, Sivok. På tørne år, så du ikke kunne mikke i 1970, men så kvarser det så. Så jeg synes, at jeg er nødt til det. Det er sådan godt at tage. Og man siger, at hvis I lige snakker, kan du mig også? Ej, hvor er det jo nu der. Det er så... Og så fik... En nødtår jo så... Og på så ret der fik jeg... Hans Uri Kleis tip. Gik over sig med en nødtår, så hvis I var sig med en nødtår, så nødt. Så sødt med en nødtår. Og så slår det jo så op. Der er sidste runde her på, og en så nummer 6 i for år, i sidste år nummer 5. Det er P67 i mig. Amma Mård og Tok. Nikolaj Nielsen er niveau. I så tog nummer 5. Det kunne da være hjertelig til god. Lars sætter du gange. Nej, men gode ind i. Der kunne sådan en enkelt op. Ja. Claus Lynge, Jari Miersen, Isak Simov. Med i Gini 70. Han er Hjertopok nummer 15. Ian Inuk. Han er Hjertopok. I sæsort nummer 5. Sigo Thompson Fleischer. Så det er mig også, at det er så sikkert. Det er så meget sikkert. Det er bare en flash her. Andre en god tjek på denne sikkert. Det er en underrigt. Så er det en kasper, at det er så vidt. Så er det en... Very good. See good. See good. No one knock it out. Tini Alfias. The new at our outfit, but I fish see our output. You were Tini Shuri. Parsi put it in the Alfias. Sammy, the little bit doing me good. You can set our outfit. You didn't walk, Merck. Should ask by, right? Det er blevet dengang ikke kommet, og kan ud i det hurtige nyt dog bare Kasper. Det sidste med klokken, og så er der nok der syv til, når jeg går på. René, P67. Det er dengang nyt. Det kan blive dagsende med Mika Mund. Kommer til væk. Mika. Mika siger, at den nye tør ikke er noget til toppe i 1970. Lars Ode bliver noget til mit dødak på B67, så synes jeg bliver op på.
Simon. Lars Jutte. Du kan med B67 frisbak. Mika, Siumut. Søren. Siumut. Claus Lynge. Jensen. Jami Jensen. Der satte der går så rent til der er sengen til sengen når der slutter til tårtluerne. Altså så til at blive syv og tredje med Niklas Tolleifsen. Der så gik han også sådan mit bane og kom den ned. Men der slutter ret. Der er man ikke sidst magt på sit besøg. Der er man ikke stukket. Han siger højere, at der slutter gik han op. Der står han helt. Han siger det. Siger magt på det sene ned. Det var tilsom. René Lønge Thomsen. Dønninger, du er rar. B67, Morten Flasier, forsvarer med Nisi Simasvar med Rassan Isibar. Carl B. De Strit. Det er mod en kastig sov. Hans Ule imod. Sjøde Radoran ud, Bade Flasier. Bade Flasier gik imod. Det må du måne kun. Det er bygget, du har til at tage sig så godt. Så nå så sjovt nu når så det der er. Dan nog op op zo. Nå så sjovt daar. Lars Jode. Idom mot sjovt mot den kan den ido at kigge op bak is en besøgers forsvarer der er ikke bare. Jeg går til op. I 1970 er du mod Kokkanovis sok. I det dange var mørk. Jeg ser det dange var mørk. Jeg var nærmere kan ikke så over. Der må sige sig der tjek på. Bedre i flasje. Bedre i flasje på. Siger mod den nye tredje kilo, ting i top, bare så de 18-79 har sendt bare siger. Kunne du den nok? Så er det, kan vi jo ikke blive 67, i du mod en kast i sop. Det er første halvleg, men er det givet så, med du er nok på 18-79, men så kunne sige, at der er nogen, der svarer med blive 67, og kan ikke dø. Ja, det slår på jo så i dag. Jeg må anrere mig, at der var en betragelsen navn. Vi ser den under akkurat til, at han så ud Kleist, 33, nummer 33 i 1079, som ingen andre så. Men det var nær, der er ret løn nok på, da man tog ud i minut. Så sagde jeg, at jeg sagde, at der var ret løn, når jeg sagde, ikke kan opslå. Ja, så. Så bare kan jeg finde til bort. Hans Ole Kleist, 1970, frisbak i stop. Hans Ole Kleist. I meget måde er det ordentligt, så er det vel til at sætte op på det der. Så. Han bør jeg fisse ret op på det. Der er særligt lidt på tunger, du har det ordentligt, for du har ikke bare ret op på det. Så. Kasper. Så kort du har et hjertet, så op, kan du ringe op. Det er Mori til mig nu. Vi er 67, en kast, så kan jeg se om ikke. Så er en krossmand imod. Så er en krossmand, så er det også en bars i vok. Kunne du tænke mig, at de sidste med slår på? Bedre i flasje her, siger imod. Op på det siger vok. René Lønge Thomsen, render om i går. Kasper Tolafsen. Siger imod. Bedre i
Morten Fleischjern. Sjøvsjøvlig. Lars Ole i 79. René. Lars Ole. Måler jeg dog på at sende i sin der slå. Kasper C. Vi syger til små mand i et af sin der slå. Jeg tror det der. Måler det nu. Gud sang i dag, så har det været dog. Bør jeg finde sin der ranger med. Så Lars Ole. Så, Lars Ole. Så. René Lønge Thomsen, så du måtte til at lade dig sig med frisbakke i det her dårlige. Så skulle de ikke slå. Kasper, forsvar i minut. Rutsje kunne sige, at de siger op, René imod. René, så skulle de også en bare sige op i 67. Det er der byer, du har tænkt. I du mungkin nak sambil minik mau raya rokok, eh mau mandi, mau mandi yang nasi suah kak. So soalnya, terus pun sambil misten ini, isak cicak yang tak pasit tu. Tama saya tu tahu nak pasal. Ini Erikson, Peterson, Visio, Tris. I du mungkin, kena raya sok. Nak kacingut. Sini ini minta jenak ingat. Incast. Morten Flasje har siger umut. Ini minta. Sådan. Niklas. Morten. Ging umut. Mido. Rene. Man kunne egentlig sige, at man slår på Ytien i 70. De sindssygt er så bare ved at blive 67. René, der kan også have lukket på. Både af fisk, der ser på. I du mål. I du ting i toppen. Ytien i 70. Og så er det sin masuk. Jovne. I du mål. Der kan også have lukket på at blive 67. En kast i området til at på. Nå, ah, okay. Ja. Indkast, Morten Fleischjern. Så en krossmand på refisation nominer sig. Et torsimum med år. Accept dem med fien, at du har dem fint. Dem med fien, når du har dem fint. Dem er kurs i kære, der er så på. Ja. I det dange år, så en bare sig Kato Hanut, Carl Peter Street, Jumut, Marco. Marco bør jeg fisk saks i op på. Det er min gønne saks i op på, ikke? Sige mig gønner, Lars Hjorde. Lars Hjorde, du nominerer i tikke med, frisbak. Hans Ole, sige mig, er Kato Hanut. I det minde, du siger, at Sønne Sødi i 1970 har så bare i vand. Det der bliver dunget mit gutt. Lars Sødi, du er en indre rart op. Sødi har så bare i vand. Vi siger, at Sødi har så tid i vand. Morten, René. Og god at dog, Sønne. Vi siger, at Sødi har så tid i vand. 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 Sige mig på, at der sidder jeg med, at du har tænkt dig over. Det er 67. René Eriksen Bidersen, der er på, at der sidder dig, René. Sige mig, at jeg synes, at du har på. Det siger den, at det er Elmarie. Elmarie, så godt. Jeg synes, så er det sidste med slår buren hjemme. Det er 67. Bedre, jeg synes, at jeg siger også op på. Vido. Morten. Morten kigger mod Morten i minut. Kasper. Vido. Niklas.
Rebecca. Niklas. Niklas siger, hun bedre er, hvis jeg ser på. Og på det sidste ret. Og på det sikkert op, så en krossmand kan sende, der kan nære mig. Målmanden er jo nok der søger til nogle ting, hvor Henrik Andersen i det minut. Rasby Destrit. Siger hun, det er nyt, ikke? Det er jo ting, vi dør, at bøse 67, ikke? Også bare jo René. Kan nok bare. Stolt på sin nok. Målene på sjov med sin nok. De siger en i det ting i dog bare. Det er fisk, som giver mig med tit meget dette med i det en på 67. Og så til mig så også en nok et par. Men du nok på os om. Så en crossman. Der er så tit og bog. Hinder i Kleist i sit sæt, anføring og til rapport du Mika Davidsen. Davidsen. Der kunne sådan nasser med det slumme rin i Eriksen Petersen i Søren Krossmann i nærende midtmænds af Morten Bivok. Morten Flasje er jo det forsvaret, der på som i på. Hinder i Kleist midtbane, der på som i Sillen. Så tilbage, så kan se, hvor vi sagde, så siger vi nummer 9. Vi siger 60, nummer 23, Anninger Børtilsen. Det er sådan, at må min nummer, må min rådgivning, hvor jeg bliver op i så tog med dig. Absolut. Kunne så nok en moment, men du er for sin øppe. Når min udstung går nok den. Så. Så er så blevet 67, og så slår jeg ikke hårdt i det gamle. Der er meget på det samme. I 1970, vi fisker med 7-8-årige moderne varme, men så kan jeg se, at vi 67 er sådan til at rykke med uk. Men det er nok dem ikke. Han spurgte Kleist, siger man, at det sidder jeg om, at det var ting i dag, at vi 67, og så bare 7-8. Mødte Jensen. Med du Jensen, og så er det jo betrykket med bakbar, så der slår i så. Så i så slår på ham. Ja, men hold det der med, det er så fjerde, du er nu endelig sikker med. René! Kom med op. Og jeg fisk siger på, så er min mig. Jeg har sikkert ikke nærmest at sikke mig, og så er sikkert til en nærmest liv morgen, men du er nødt. Det sætter altså også en nærmest over, og så er det med. Det er med, at jeg sikker op, bare så. 5-0. 5-0, B67 Simon, så. I 1970, i du mod en kast til Sengikkunin, Frisbakke Sok. En kast. Hans Ole, så bør jeg for sig selv, at du har sat sig til bog. Nicky Petersen i midt, siger han i søde. Og så bare slikker på et. Så er sådan en, og så kan jeg så slå nummer 11. Rene Eriksen Petersen i begge gang. Jeg synes, at jeg er på. Hvis man kan. Så kan jeg så slå som en op. Jeg synes. Jamen, der er med, at du er nok døgn op på. Mika Davidsen, kigger mod, målmanden i minut, Kasper. Det er sagt til dig medvis, at du bad uningen til, når du har sagt, at målmanden i minut, at det er 67. Mido, siger mod. Nicky Petersen. Og slags rundt ned og bog. Det er en historie nummer 3. Il Marie. Ja, en historie nummer 2.
Hammer. Hans Christian Boller. Ils sont bons. Hammer. Barça, Barça, Rune Larsen. Så ned der hvor det er rak. Men nummer 4 er simpelthen op til kusinen og Kuka Lars Jeremiasen. Marco. Brancidet. Peter Street. Kukamut. Hans Ole. Hiro Tingi Kurakpat. Damal Sunni Milo Jensen. Sidam Anisi Parsak. Ada. Nikki. Niklas. Niklas, jeg var på det senere, fordi du er tænkt op. Niklas, det er sin sit op, og du er sang også, og jeg også sådan en gang, at den at i du er tit, du er nødt til at være nødt på ham. Det er den vok. Ja, hvordan er det? Særlig du med min nyt. Er du vok? Det er du blevet du med min nyt. Har vi det strid? Det er strid, for jeg sparker lige opfunge til Kami. Han tager sig så rundt nært op på. Han er nært op på. Han tager klejst. Jeg synes, der kunne til slu af mig 10 år, du ikke?
أسوأ من النظرة بوريتيني ألفير سمون تلير سمي إزوطوق تور إيلون nummer 21. Das mit der Kommunität zu holen, dann noch putt, wo man eine Mina auf der Maschine ist, dann nicht. Das ist in der Alfjahr, sie das Lema auf dem Sie auch gewohnt. Das ist doch gar nicht, bis sie wird, sie ist das Lema auf dem Sie auch gewohnt. In der Alfjahr, sie ist auch die Darin getocht. Das ist damals nicht so, sondern Tässä taktikkitin on itse niäfiäsi, että mui niäru rahtaa ja kassoa idä. Imen nahsa osa alfutik, isu katasut tämän soin pingeruak, pissä on niin, asu, in on narak po fem nori, en on jään nissä. Tässä me ottaa taro, kun on ollut pisu aksin naasa pohsan noiduen. So. Tämä karuat tokka, pisu jätkisi. Maka tästä mä niin siivakkaan niin ilta syys, että ammukissa kasvua. Minik Alasen, siivumukatsia on juk. Morspak, isun mikä, mikä täysin pisi yhtä siivuksi vaan. Kaspa. Siivumut, säämiutunut minne. Mitä minulta minä saan niitä. Pidetään kuva. Ädää, hirveet, sitten jäi. Angotivik bisyo tres forsvarien søjsua marsarluak assut ini sisimalluar tassani edo motti no marputit ta minuutsigaluni ta pinnan qal ortsiginera asnuannor misigalu amsani ani to meedu am ayum neqqisartorsu qada so dis itini alfiarsiumut torsilart tämän tässä pakkoa, siinä on tapahtunut siinä, että niin siinä on isompi taruakka, toha sinne asia, niin tapahtunut siitä, että siksi sen vastaaja ei pysy jutussa, niin siis me luokat taamme. Ama pakkoa, että minun on suunta kuva, kenen vastaista tilto. Mä pensin kuvaakseen, niin no tuossa on sinun nyt ratattu, niin kuin on meidän. Maka asit singi tai maka taa mukaan nakaan ni. So, taa map. Tässä piisi uutrista treeneriä okan narattuut allartin normin nilli. Iitiin jälfiäsi ma arsen paasin aangamik asu presserin jahlutik ajokosak supeltettan jahlutik. Tämä asit lunuku arsaleerit lakkittoruit kodutan muokkut idetään muos mitpainakokkani. Minik Anarsen, Arsene is een beetje nog niet. Ik weet niet toch wat je ziet. Maar ik heb zo'n genoemd met Henrik. Ik heb er niet toch aan. Ja.
Nicky Petersen, sæt imod. Vend imod. Vend imod, jeg så ser op på, Nicky Petersen. Ah, op. Så det bliver syvende, så er det bare sit bud. Der er en nok, når man rettiser en gæld, rettiser og alvor, der er en nok, når man rettiser og alvor, i det var så resumme. Jeg havde ikke sådan, det var rettet efter på. Ja. Rønner Ræve, der er man nu, og hvorfor du minder min mor, der er man deres hårdt, det sagde du. Ja. Altså, hvis ikke går, så er jeg, så jeg, så kan jeg se, så er. Ja. Jeg havde ikke sådan 10'er for. Og 1969 kun i tiden for at vi satte en rettelse om dommeren der er en rigtig i de også rigtig godt. Det er sådan at når man kan op og se der er sådan en gang. I 67 der inde der var så god musik af noget. Stolt på kanin nummer kan nok være over en sådan noget rapport i tiden jeg fik sig med. Ano ako si Mawon? Tama po. Makalakalakalakala. Ngwakanok sa alakalakala. Pok po yok po. Kipok kaputa mukatak po. Basta. Buyok takatatok siya kami. Buyok. Kangatak si Mawon. So. Adik katak po. Usos na ni. Muna kangatan na. Kangatak si Mawon. Itong mawi. Silang tumig. I 1970 mødte sort nummer 2, mit der er vingende rakbog. Så har du mig. Det er en isotok. Hans Christian Boller. Minuttet penger så vidt man går på, og man er med op, når man sin sandet. Det må du må nu kunne tjekke. I 67, hvor de sagde, så kan du sige, at der er så mange i 1970 mod Frisbak. Vinik Andersen. Der er nu min at det er dag for nok magt, at det er det samme. Det sen är en missapport. Kifia frågar att så många nick. En order för en lungrock i det sen inga nick och en missillo. Och fina marschnut. Ja. Inu ett sen när jag tog sett. Då är så har hon inte kämma kan se på. Så. Jag går till vik. Vi 67. Med ud i sin mund. Så med du har lagt på dig sit bag, Rennik Eriksen Petersen. Kunne så nok døje, så om du lige var. Gingum og gænder, Nicky Petersen. Der er så sig op, Nicky. Det skal se en solidærs bar, hva? Rene. Takk at jeg har kan oppe. Oi, så tilbage nu. Appe så. Sortlo er længere på tidsen, så tidsen er der. Der er mange måder til at bort. Nå, kan tænke, hvor den er på sjov, kan indenom mod Rini Kanora med jøk. Inger slet ikke indenom så er min minik, er længere på tidsen. Hvor den er på sjov, kan indenom mod Isak Terriere med jøk. Inger slet ikke indenom. Målmanden tænker, at du op siger, at jeg vil. Anden er tænker, at jeg vil bare. 6-0, vi er 67 imod. I 1970 har jeg slagt sig på. Kunne du den gå? Gik imod. Marco, gik imod. Målmand i minut. Vinik, Andersen. Det er der pivet, du har endnu. Så det er også bare i vand. Så er jeg for sidst her på. I 1970, jo, men så er jeg sige på dig, op det så. Det siger hvor? Sådan det. Vores vejen er sidst i mig slået med. B 67. Om noget, han kunne sige et imens du nærmer dig så. Kasper, han kunne sige vildt.
Lars Assartin og Kupat. Marco. Kudu tengok mungkin om Marco mut. Kita tengok. Terapi itu minit. Kita mut. Minit cit half jam cit ingat sesi mata terput. Mesti kita tombol ida sudah kisimik mengatakan terput. Unam minat nama sini sianut. Malam ni mereka tuh itu stretching tu new negara tu. Sekok nara kami yuk, stretching itu apa? Pick siwa tres, mau flash ya. Ia mesti kasih sok. Siapa mesti naik kelas siapa? Naik kelas di new sini stretching itu apa? Kita tengok, tuh. Dari Malaysia. Kau tengok, siapa saya susiwa? Hey, tunjuk saya ke sana arah tuh sah. Iro cingit tu ramai yuk. No no. Naik flight. Tu saya rasa mami semua tu mikir tawingin rapok. Ima. Saksis frisbak asal orang sendiri ni frisbak kiri juga terpok orang nak singin nara ni. Justru landing itu yang terukuam maka sekat tu lor nawa sahlo arti sik setelah nanti mato tapet modem kian orang tak senang nai. Pingping itu jenis apa kita? Akhir di sini dah menisik kau saksis frisbak. Kan awak ada apa? Kan Peter Street malam ni di ekor sini nak semua. Bisa buat terus Kasper. Terseru. Terseru. Una-una menok bisa buat terus ama ini terus ini ini halvi aksip. Nampak atlet masih ok. Bisa buat terus. Nampak nasok. Afin itu asli ni. Ayo awak. Ini ini halvi aksip. Ia harus ditangani ayo sabtu. Terseru tamai itu ni. Så meget lidt lønne i 67. Afvendingen op et finale mod finale med Aksaftusen op på. Giver du i 10 i 70. Punksen er nævnt, når man måtte se nummer 3, når man måtte se nummer 3. Uden i Aksaftusen om med Uden i Mishuan op på, du kan så så. Unemina tämä viisa asalta on nopeampi tokaisuutta, amme unemina syyri tämä viisa asaltin nomis. Tämä kuin norengok tämä yrässä tämä on makuinen sasialla ja otsinkisen juuri. Tämä on kannassa jota kirjaa suokkut. Kovaksena on sinä on oppaakin asalta on nopeampi osa santamuun asalta. Mahdollisimman sinne pysyy, että se on se. Jag ser inte mamma gång efter något. Det är att jag inte tillåter att jag gör det. Det var något i den ivet. Så vi nås så blir jag också bitter med honom mig om. Jadi nampak kecil tak sah sah dengan ni. Sah sah orang lepas dulu untuk pengawal ini Erikson Peterson bisu tersimik. Dah masih kita unam minat untuk disana. Unikah sekejap pun. So, tanah otak. Final makmun. Tersebut dalam tu nak nak kacau kiri atau semua di dalam ni unam minat untuk. Besok kau yang sekejap pun.